Vi glæder os til jul på Mortens Kro. Det er altid noget helt særligt. Stemningen er uovertruffen, og rigtig mange mennesker kommer forbi og oplever vores dejlige julemenu sammen med lidt underholdning og vores friske DJ's, der spiller op til dans bagefter. I år der starter vi ud i midten af november måned, og det gør vi med ham her, Jamie Talbot, en velsøgende charmeur, og hans band Staying Alive. De sørger for rigtig discostemning. BG's er emnet, og vi testede dem til vores sommerfest, og det var en stor succes, så I kan godt glæde jer til de første weekender, hvor Staying Alive de spiller BG's og varmer op til dansen, inden DJ'en tager over. De sidste weekender inden jul, der har vi æren og fornøjelsen af at kunne præsentere Kirsten og Søren, og det er nok velkendt for de fleste, og i de år, hvor vi har haft Discofin på besøg, så ved i hvert fald, at de gamle Kirsten og Søren-sangene, det er nogen, der får taget til at lette på Mortens Kro, og det kan du så opleve med de helt rigtige mennesker, Kirsten og Søren, i år. Og du kan få en velkomstdrinks, 4 retter mad og vin til, og underholdning og DJ, der spiller op til dans fra 798 kr. Per kuvert. Og det er bare med at komme i gang med at booke. Vi ved, der altid er rift om pladserne. Og det er de sidste 5 weekender op til jul, startende den 16. og 17. november og slutter lige før jul. Vi glæder os til at se jer. God jul.